Jeg hedder Johannes. Jeg hedder Seva, Hvilken skole er det her? Jeg gik til Filmhøjskolen. og jeg gik til Vejle Idræt Højskole. Hvornår blev skolen grundlagt? Den blev grundlagt i 1942. Hvor ligger skolen? Min skole ligger i stedet, som ligger i østlig Danmark. Den ligger i en by, som hedder Vejle i Sydjylland. Hvorfor valgte du at gå på denne skole? Sig mor og far har boet længe i Danmark, og så har det været mega hyggeligt. Grunden til, at jeg valgte Filmhøjskolen, er dog fordi jeg vil lære at lave film, ikke på Island, i 9 millioner. Jeg gik der, fordi jeg er interesseret i sport, og min onkel gik der, og han sagde, at det var den bedste idrætsskole. Hvilke fag kan du lære dig? Mere end 50, for eksempel politi, musik, boldspil og game changer. Film. Hvilke fag kan du bedst lide? Politi. Jeg må sige film. Fik du venner? Ja, et par stykker, men det bedste er Kasper. Nej, jeg fik ingen venner. Hvordan var værelserne? Stor med nok mobler. Den var lille. Der var et bord, køleskab og en seng. Hvilke ture tog du på? Ja, en tur til Hollywood for at optage en Disney-film. Ja, en vandring op til Kilimanjaro. Hvad kunne du bedst lide ved skolen? Bedst. Lege en lille smule. Og maten. Ja, min skole var bare ren og kølig. Var der noget negativt ved skolen? Nej, vores det var Jens. Han var lykkelig dejlig. Næsten alt.